Her på kanalen, der er min fokusen jo, det er Premier League. Og i dag er det lige kommet Scholes og Peter Schmeichel ind i Hall of Fame. Hall of Fame, det er noget, de lige har oprettet. Jeg ved ikke, om det var sidste år, hvornår fanden det var. Men ja, lige se på nogle af dem, der er i Hall of Fame, ikke? Og lad os bare starte fra bunden af. Det her, det er fra i år, ikke? Og det her, det var fra sidste år. Lad os se nogle af dem, der er i Hall of Fame i Premier League, ikke? Og det første, vi skal snakke om en, der ikke er der. Du kan se, de har jo Cantona og Beckham, Roy Keane, United misser. Men den første, der burde have været på holdkortet, det er jo Giggs. Giggs har vundet Premier League 13 gange, ikke? Nu har vi Scholes, som lige er kommet med her, ikke? Han har vundet Premier League 11 gange. Det er jo helt sygt, ikke? Ja, Giggs har vundet 13 gange. Prøv at overveje, bare det, du vinder Premier League en gang. Det er jo giga jo for eksempel Gerrard, ikke? Gerrard, som er den eneste Liverpool-spiller her på listen, han har jo kun vundet, eller han har vundet Premier League 0 gange, ikke? Så ja, det er, og grunden til Giggs, han ikke er med, Giggs, det er fordi, at Giggs har en bror, og så broren havde en kone. Broren havde en kone, og så Giggs, han hapsede lige konen, ikke? Så var han lige sammen med konen. Det må give forholdsvis dårlig stemning i familien. Prøv at overveje, hvis det skete for... det er helt væk, jo, ikke? Nå. Og så har han også anklaget for vold og alt muligt mod andre kvinder og så videre. Så ja, derfor er Giggs ikke med. Hvis man laver sådan noget der, så er man ikke med. Han var jo også landstræner for Wales, jo, da det stod på der. Så ja, Giggs, han kommer nok aldrig med i Hall of Fame, ikke? Det må han leve med, ikke? Lad os lige kigge, hvem vi har, ikke? Vi starter med Gerrard. Han er selvfølgelig en af de største legender i Liverpool, men aldrig nogensinde vundet Premier League. Og det mest berømte, det var jeg kan ikke huske, hvor det var, men de spillede en kamp mod Norwich eller et eller andet. Jeg tror, de spillede en kamp mod Norwich eller andet, og så stod de i en rundkreds. Jeg tror, det var efter kampen, eller hvad fanden det var, at det, ja... Don't let this slip, ikke? Nu skal det fandme ikke glippe, vi vinder... Vi Premier League, nu tager vi til Chelsea, eller hvad fanden det var. Og så, jeg kan ikke huske, om det var hjemme eller ude mod Chelsea, også lige meget. Og så gled Gerrard i græsset. Sådan så er det Dembaba, han scorede til 2-0 for Chelsea, og Liverpool mister mesterskabet. Ja, det var forfærdeligt, men udover det, Gerrard er monster jo. Det må man give ham jo, man må jo til at give kredit jo. Vi kan egentlig godt tage lidt Gerrard og Lampard... under den samme to monster midtbanespillere, som bankede målene ind, altså især Lampard. Jeg tror, at Lampard scorer flest mål. Det er helt vildt, så mange mål, han scorer. Så det er, dem tager vi lige under sammen. To kæmpe guder, Lampard, der har vundet mesterskaber, har også vundet Champions League, og Gerrard vandt jo også Champions League, med Liverpool. De var jo nede mod Milan, jo. Jeg kan tydeligt huske det jo. De var jo nede 3-0 i pausen mod Milan. Og jeg slukkede TV'et, fordi jeg synes, det var fandme kedeligt. Jeg havde håbet på noget spænding, ikke? Og så tændte jeg igen lidt senere, og så lavede de comeback 3-3 i anden halvleg, og så vandt de på straffe, ikke? Så ja, begge to vundet Champions League, to kæmpe guder, ikke? Men ja, jeg vandt aldrig noget med England, og det er ikke nogen af dem, der har gjort, vel? Så ja, det er selvfølgelig fortjent, at de er her, selvom Gerrard, det er selvfølgelig forfærdeligt at kigge tilbage på, at han aldrig nogensinde vandt Premier League. Det er jo en katastrofe, for når han så kigger på... Det ved jeg ikke, Beckham, Money Premier League, mange gange, jeg kan ikke så mange gange, det var, når man kigger på Scholes, 11 gange har han Money Premier League, 11, ikke? Så det, ja. Det er selvfølgelig fortjent, han har boet, Gerrard, men ja, det er selvfølgelig ærgerligt, ikke? Og så bliver han, så de snakker om, at han bliver manager efter Klopp, i Klopp skulle vi stoppe om, er det 2 år, stopper Klopp i Liverpool, og så snakker de, nu er Gerrard jo i gang med Aston Villa jo, Gerrard han er i Rangers, og nu er Aston Villa. Og så er næste skridt i Liverpool nu. Men det er hårde betingelser, han skal komme efter Klopp, for det er en af de bedste Liverpool-hold nogensinde, vi ser med Klopp lige nu. Så ja, det bliver hårdt. Nu må vi se, ikke? Og Lampard er også en kæmpe gud også. Altså, han scorede også i Champions League-finalen mod United, jo. Da United vandt i 2009, var det ikke 2009? Ja, 2009, tror jeg det var. Ronaldo scorede først i halvleg, og Lampard scorede i anden halvleg, ikke? Lampard er også en kæmpe monster. Bergkamp, det var dengang Arsenal var gode. Dengang Arsenal var gode, og hvor han også var en gud på det hollandske landshold, ikke? Scorer et mål, jeg kan ikke huske, hvor det var, jeg ved ikke, om det var 98 eller
hvor det var mod Argentina med Holland, og ja, han har også været i Inter, så er bagkamp, kæmpe gud, og så han scorer et rigtig, rigtig gigamål, hvor han sådan tager den med sådan med ryggen til, det kan man kigge på, ikke? Så bagkamp, monster for Arsenal, og det, Arsenal savner jo også nogle legender nu til dags, det må man sige, dem har de ikke, ja, der bliver ikke leveret meget storhed i Arsenal PT, og selvom Arsenal vinder i går over, hvad hedder det, Chelsea, så er der stadig langt tilbage til det gamle Arsenal med Bergkamp, Henri og så Vira længere op. Det er Ian Wright også længere op. Det, der er langt tilbage fra Arsenal til de gamle gode dage Arsenal, ikke? Ja, de har vundet mesterskabet sidst. 2004 vandt de sidste Arsenal, og det er også ved at være 20 år siden, ikke? Så ja, de trænger til at ramme toppen igen, Arsenal, og engelsk fodbold er også sjovest, hvis Arsenal er gode. Sådan er det. Så er det Beckham. Men Beckham, han var også en gud, jo. Det må man sige. Gud frispark, gud indlæg, score fra midten mod Wimbledon, score frispark mod for England og så videre. Skiftede fra United til Real Madrid. Og så skulle han nok have skiftet fra Real Madrid til LA Galaxy, hvor han brugte 5 år i USA. Og nu ejer han så en klub, der hedder Inter Miami, tror jeg, den hedder, i USA. Jeg tror det er en klub, han skaffer fra bunden. Så ja, det kunne godt have blevet til mere med Beckham, tror jeg. Det var ærgerligt, at han spillede 5 år i USA, ikke? Men ja, lækker, så var han lige en tur forbi i Milan, og PSG var han også lige en tur forbi. Beckham, gigamonster, ikke? Det var en af dem, som var lækre dengang. Drake var barn, ikke? Roy Keane, kæmpe monster. Prøv at tænke på, hvis man havde Roy Keane på midtbanen i dag. Hvis man havde sådan en type, som var klar til at gå igennem ild og vand, som var klar, så man havde en stjernepsykopat på midtbanen, det kunne være lækkert, hvis man havde en med ild i øjnene, der var klar til at ofre livet. Men det har man ikke i United, så ja, ham savner man, og han blev låst ud af klubben efter en, de var oppe at skændes med, han var oppe at skændes med Ferguson jo, så det var lidt ærgerligt, ikke? Men udover det, kæmpe gode, og ja, hvis man bare kunne få Roy Keane tilbage, kunne det være stort, ikke? Erik Cantona, også en kæmpe gud i United, var ligesom en af dem, der startede showet. Det United begyndte at virkelig dominere. Og selvom kun var der 5 år, så har han en kæmpe lækker status i klubben. Ikke? Kun 5 år, men den impact, han havde, den var helt sindssyg. Ikke? Cantona er også en gud. Se, vi har 3 United-guder her. Ikke? Og så kigger man på den nuværende United-hold. Er der nogen guder på det hold? Nej, det er der ikke. Der er ingen store spillere på den nuværende United-hold. Udover Ronaldo. Ej, Ronaldo, han er der en sæson mere, og så er det ikke mere, hvad du ved. Så udover det, så er der ikke nogen guder, vel? Det er jo det, når man kigger på Chelsea-holdet, så er der flere, som har de et par stykker, som godt kan gudestatus, og Liverpool har de en masse, som også får gudestatus, ikke? Så der halter de efter. Og så er der Henri. Sikke et monster, mand. Shit, hvor mange gode Arsenal. Hold da kæft. Også god i, hvad hedder det, Barca var han også god, ikke? Og en gud for det franske land, så er der også, ja, ham savner de også. Prøv at tænke på Arsenal-holdet med en primary på toppen lige nu, så kan jeg godt love dig for, så var top 4 sikre, ja, det kan jeg godt love dig for, det er vanvittigt, det er også noget af det bedste, vi har set nogensinde i Premier League, kan få en god, ikke? Så er der Shearer, det er mere tilbage i tiden, ikke? Så Shearer den eneste med Newcastle, tror jeg på. Spillet i Newcastle og Blackburn, og så en tredje klub, som jeg har glemt. Man kan sikkert trykke på dem, og ja, view profile, men det gør vi ikke, fordi det er for snyder, ikke? Shearer, en kæmpe gud også. Jeg tror også, han var tæt på at skifte til United en gang. Jeg ved ikke, om han var med, da Blackburn var med at skabe Shearer. Det kan godt være, at han var det. Det må være svaret skyld. Det tror jeg faktisk, han var. Skal vi se? Jeg tror faktisk, view profile, vi prøver lige, ikke? Prøv at se, han er også topscorer i Premier League. Der er ikke noget, der scorer flere mod Premier League end ham. Tror Rooney er 2 eller sådan noget lignende der, ikke? Vandt han Premier League, Newcastle, Albert Mensch, løftet Josh Once, ja. Ja, men tror med Blackburn, han ramte den, tror jeg nok, det var. Ikke? Career highlights, er Blackburn vinder Premier League? Shit, man, hvor spiller Blackburn overhovedet nu, ikke? Og spiller Blackburn overhovedet nu. Men Newcastle, det er jo det hold, vi skal holde øje med i fremtiden, jo. For det er jo den rigeste klub i verden. Det er jo en klub, vi skal holde øje med i fremtiden, Newcastle. Og det er vildt.
Det er det. Jeg havde altid godt kunne lide Newcastle, tror jeg. Altså, jeg har også altid godt kunne lide logoen, da jeg var lille, der havde sådan en mappe med forskellige Premier League-lækkerhed og så videre. Så ja, Gerrard har i hvert fald vundet Premier League flere gange, Gerrard. Det må jeg sige. Så at vinde Premier League, det skal man lige huske på, hvor stort det er, ikke? Bare spørge Gerrard om det, ikke? Gerrard, topscorer i Premier League. Og de snakker om, at Harry Kane, jeg så et interview med Gerrard for noget tid siden, jeg ved, det var 14 dage siden eller andet, hvor han sagde, at han regnede med, at Kane kommer til at slå rekorden. Harry Kane, ikke? Det gør han nok også. Og ja, vi må forvente, at Kane, jamen han bliver i Tottenham, ikke? Han havde muligt. Det havde været giga mening for ham at skifte til City. De ville selvfølgelig gerne have haft ham, men nu henter City Haaland. Og så, hvor skal han så hen? Hvor skal han så hen, Kane? Altså, det problem med mange englændere, det er, at de bliver i Premier League hele livet. Det er rigtig, rigtig ærgerligt. Vi kunne godt tænke os at se nogle englænder i Barca, nogle englænder i Real, nogle englænder i, ja, selv Bayern, og nogle store klubber i Italien kunne være fedt, men de bliver simpelthen i England. Det gør det. Jeg tror ikke, Kane han overvejer at skifte til en anden topklub derude. Overvejer kun at skifte til en anden klub i England, ikke? Så ja, Gerrard, mest scorende spiller nogensinde i Premier League, og jeg tror, Sangria er også med derop, og Lampard også holder på listen, hvis vi husker rigtigt. Det er ikke, nu gider vi trykke på dem med. Og så kommer vi til de første City-spillere. Det er jo efter, at City er blevet overtaget jo. Efter City er blevet overtaget af de arabiske oliemilliarder, så kommer der også nogle City-spillere på banen. Aguero. Ja, jeg tror også, han ligger nogle 2-3-agtige stykker, 4 stykker all time Premier League. Og det var den her gang, da han spillede. Nu spiller han også til slut under Pep, da det blev rigtig, rigtig kedeligt fodbold, ikke? Men det er fodbolden i starten, da de kom med Manchester City, da de havde Mancini og Fenwan hed ham, der nu har jeg glemt mig, Pellegrini og sådan noget der. Der var det federe City. Det var stadig ulækkert, de kommer ud af ingenting. Det er det. Men den her tid med Kompany og så videre, der var City trods alt federe hold, det de havde. Azabaleta, Nasri, Joe Hart på mål og så videre. Hvem de ellers havde. Nu har vi glemt alle dem, de havde. Men der var City altså. David Silva havde de også, og så videre. Altså, Diego og så videre. Selv der Balotelli var der, og så videre. Altså, det der var City meget federe, end det er nu. Den måde, de varmer bolden på nu, det er svært at have. Det er svært at synes, det er fedt. Fordi kampene bliver så kedelige, ikke? Kompany sluttede City-karrieren af med, og bankede den op i hjørnet, så de vandt mesterskab, tror nok, det var, ikke? Aguero, kæmpe gud, ærgerligt, han skulle indstille karrieren på grund af en hjertefejl, eller hvad det var, ikke? Så ja, kæmpe monster, Aguero. Det må man sige. Prøv at tænke, hvis han havde været i United, det havde været sygt, ikke? Og ja, Kompany. Prøv at tænke, hvis United havde haft en forspiller som Kompany. Det kunne have været stort. Så er der drokkesvinet. Shit, man. Det er altså kæft et monster, ikke? Hold da op, et fysisk monster. Det var helt vanvittigt. Det her var så god. Det var helt sygt, ikke? Og prøv at se her, ikke? Han blev hentet i 2004, og jeg så et interview med Mourinho, hvor at Mourinho han sagde, at Mourinho overtog jo Porto, eller han overtog Chelsea i 2004. Han lige vundet Champions League med Porto 2003-2004. Og så har jeg set Mourinho sige til Abramovich, Abramovich spørger, hvilken angreb vil du gerne have? Og så siger han, jeg vil gerne have Drogba. Han spiller et sted i Frankrig. Og så spørger Abramovich, hvem er det? Og så siger Mourinho, Abramovich, til stille. Bare giv mig penge, så jeg kan købe Drogba, ikke? Kæmpe gode. Vores vundet Champions League, de vandt over Bayern i finalen. Nu har jeg lige glemt, hvor det var. Jeg ved ikke, om det var 2011 måske, ikke? Det kan godt være agtigt, ikke? Men det er Drogba, det altså, det var helt sygt, det hold, de havde til Chelsea. Drogba, Lampard, John Terry. Der havde de jo aksen jo, Chelsea, med en gud på toppen, en gud på midten, og en gud ned i forsvar. John Terry, Lampard, Drogba. 3 kæmpe Chelsea-guder. Det skal man altså lidt langt efter for at vinde, ikke? Du ved, der kan score selvfølgelig godt med Alte, Lampard og så videre, men det var 3 kæmpe guder, de havde der. Ikke? Og så Peter Cech i målet, og hvad de ellers havde, Asli Kåbe venstre bakke, og Ivanovic på højre bakke, og hvem de ellers havde, ikke? Det var sindssygt, de tider med Drogba. Kæmpe monster med Drogba, og det er en spiller, man godt kan lide. Men jeg har altid godt kunne lide Drogba, selv han spillede Chelsea. Så det kan man godt ligesom se forbi, ikke? Der ved jeg altid godt kunne lide Drogba. Kæft, mand. En af de bedste, jeg nogensinde har set. Det må man sige, ikke? Så er der Scholes. 20 år United, og meget det er.
altså, scorede jo målet mod Barca, da United vandt Champions League sidst i semifinalen, hvor det blev 0-0 på Barcas hjemmebane, og så kom Barca til United, hvor Scholes, han flækkede den op i krogen, ikke? Og ja, en kæmpe gud på midtbanen, det må man sige, vandt heller aldrig noget om England. De havde jo det der problem jo i England, at de havde Lampard, Scholes og Gerrard. Tre gigaer på midten, og de spillede på samme tid på midtbanen, kan jeg huske. Og det er altså, det er jo tre af de samme typer, ikke? Så ja, det var noget mærkeligt noget dengang. Men ja, Scholes, de største legender, vinder Premier League 11 gange for United, scorer masser af mål, en god på midtbanen, og generelt bare et, som jeg efterlyste her den anden dag, generelt bare et gigasvin også, som er klar til at gå ind og tag en god kort til at rykke kort, hvis der er brug for det. Det mangler jo mig også. Så ja, prøv at overveje at vinde Premier League 11 gange, det er sygt, ikke? Så er det Schmeichel. Jamen altså, Schmeichel, det var jo grunden til, at Drake, han blev United-fan jo. Ikke? Jeg var jo målmand dengang her i startede fodbold. Jeg tror faktisk, det var 92 eller 93, jeg startede fodbold. Der var jeg målmand, og så kigger man jo på landsholdet jo. Danske landshold, der havde man Peter Schmeichel. Nok det bedste målmand nogensinde på danske landshold. Det er det. Han er også bedre end Sønden. Det må man give ham. Hvis man går ind og kigger på Schmeichel på YouTube, og du går ind og kigger på højdepunkter på de redninger. Prøv at gøre det. Schmeichel, han var forud for sin tid med målmanden, hvordan han kom ud af målet og lavede nogle helt, helt syge redninger, hvordan han var forudseende. Han var ligesom nutidens nøjeragtig, eller fortidens nøje, ikke? Altså, og også på grund til verdens bedste målmand, tror det to gange Schmeichel. Så har han lige en lille afstikker i City her, som den glemmer vi. Det er fint nok. Der var City dårligt dengang. Det ved jeg ikke. Hvis han skiftede til Super City nu, så har det været noget andet. Ikke? Men det glemmer vi lige. Schmeichel vinder EM med Danmark i 92. Og det havde man ikke vundet over Schmeichel. Det havde man ikke vundet, hvis man ikke har Schmeichel med. Nu er Drake lidt for lille til at se det. Men hvis man kigger på højbånd, jeg har sådan en, hvad hedder det, VHS-bånd, hvor jeg har set højbånd det 1000 gange. Og der er monster, jo. Ikke? Kæmpe gud, Schmeichel. Det må man sige. Jeg tror, jeg har vundet Premier League 4-5 gange. Ja, det er vildt. Og tænker sønnen, at hans søn også vinder Premier League med Leicester. Det er, ja, det er flot, ikke? Ian Wright, han ved jeg ikke. At det, du kan se, det er ham. Jeg ved ikke noget om Ian Wright. Det ved jeg ikke, så det kan jeg ikke udtale om. Det er den eneste, jeg ikke kan udtale mig om her. Så ja, han er åbenbart giga Arsenal mest. Hurtigt videre. Rooney. Mest scorende for England, mest scorende for United, og mest scorende spiller for United, og han kunne score meget mere. Han kunne score mange flere mål, Rooney, både for engelske landshold og for United. Men altså, Rooney, han var monster, han arbejdede ned i banen for sindssygt, han var overalt på banen, han offrede livet, og det var også derfor, karrieren blev lidt kort, fordi han havde arbejdet, altså, han havde arbejdet så hårdt ned i banen, han arbejdede meget hårdere ned i banen end en Ronaldo. Eller i Messi for eksempel, ikke? Og da, hvad hedder det, Rooney's debut, der kommer han ind. Smager det lige blød her? Rooney han kommer ind, og i debuten, hvor han skulle hat-trick i, hvad hedder det, Champions League mod Fenerbahce, tror jeg nok det var. Og ja, kæmpe mål, må sige det, det der taktisk spark, ikke? Han også scoret, og da Ronaldo forlod United, da Ronaldo forlod United til Real Madrid, der tog Rooney bare over og ramte et psykopatisk niveau. Og så da Van Persie kommer tilbage, da Van Persie kommer til United, der tager Rooney så, hvad hedder det, jamen der tager han så et step tilbage og lader Van Persie score alle målene og så videre, så det havde han det fint med. Han spillede overalt på banen, ikke? Han kunne spille angreb, han kunne spille tier, han røg også ud på kanterne og så videre. Ja, det er min yndlingsspiller nogensinde i United, Rooney, det må man sige, det er det. Og ærgerligt, man ikke har, så det er gode mere, ikke? Så det sidste, Vieira, monster på midtbanen, og så hvis man kigger på FIFA, så var han den bedste midtbanespiller i FIFA, bedste defensive midtbanespiller i FIFA, var med til at vinde Invincibles med Arsenal til sidst, han har også vundet VM, rimelig sikker på, jeg ved ikke, om han vandt EM med Frankrig også, det kan også godt være, han gør det, men ja, en kæmpe gud, og det den rivalisering, de havde, Vieira med Roy Keane, to monster på midtbanen, to kæmpe guder. Det savner man lidt, ikke? Så ja. Patrick Vieira, nu står vi også videoen blevet lang, men et kæmpe monster. Jeg kan ikke så mange gange have vundet Premier League. Jeg ved ikke, hvor mange gange har vundet, men det var dengang Arsenal virkelig var noget ved musikken, ikke? Så
Vira, Henri og så videre, Bergkamp, Monster, Arsenal hold back in the day, ikke? Så ja, en lille gennemgang af hvem der er i Premier League, i, eller hvem der er Hall of Fame i Premier League. Nu ved vi ikke lige så meget om alle sammen, men vi gav en udmærket lille rundtur, ikke? Hvad mangler vi i Premier League? Nu siger de noget. Man kunne overveje på den, for eksempel Maguire i Premier League, eller i Hall of Fame, ikke? Vi ses, ikke? Hej.